Ja, mit navn er Søren Andersen. Jeg er seniorforsker her på Moskva Museum, hvor jeg arbejder med ældre stenalder, og det har jeg gjort i en forfærdelig masse år efterhånden. Så jeg står her med et lidt usædvanligt fund. Det er faktisk meget sjældent. Det er en urokseknogle fra Panorp Mose, fundet her for ganske få år siden ude ved mosekanten. Og fundet er vigtigt, fordi det fortæller os dels om den datidige natur, dels om, at der har været mennesker allerede for ufattelig lang tid siden her i Østjylland. Knoglen er nemlig dateret til at være 10.000, små 11.000 år gammel, og ja, det er en urokse, som jo i dag er for længst uddødt, men den har været jaget her på de græsrige østjyske tidlige tundre stiller. Knoglen har været brugt af jæger, efter dyret er blevet nedlagt, så har den været brugt af jæger. Den kan vi se, den er spaltet på langs, og de stumper, der er skåret ud af den, de er så været brugt til harpuner og benspidser, som har været brugt i andre jagtsammenhænge. Fundet fortæller altså dels om, at der har været vilddyr, som for længst er uddøde her i Østjylland for mange tusind år siden, og samtidig, at der altså har været jægerstammer her også på samme tid.